antes do meu vídeo. Essa aqui é a minha. Vamos, morreu. Yeah. Let's go. Vi vil egentlig bare lige til at move. Vi skal have 4 bokse. De har heldigvis kun lagt en lille kaninlort. Så det er ikke så meget. De har fået mod, eller Sina har mod Citianos boks, tror jeg, nede. Og så har mod Disas. Så er hun lige i gang med Svaki. Svaki? Yep. Og så tager jeg Dubai-hestens boks. Og han har selvfølgelig overskidt hele boksen, så der er noget at gå i gang med. De store fyre, de skal have lidt mere end de bedre islænde skal. Bagefter så skal der noget mad i de her kasser her. Men dem har de så ikke, men dem skal vi have købt. Voldsomt. Bare med sådan noget. Får ikke det fint? Det er jo det. Vi har bare lige taget ind. Og Spril. Yep. Og så rydder vi lige om lidt. Nu skal vi have en sammen. Dum. Den er her. Nismordret done. Det vi prøver, eller det Signe prøver at sige her, er, at jeg er kommet op, og jeg er begyndt at skrætte varm. Disse hun er desværre begyndt at stå sådan de sidste par gange, jeg havde en inden, og begyndt at stå sådan lidt roligt, når jeg sådan skulle tage hovedtøj på og sådan noget. Det er selvfølgelig klart, at det hele det er nyt for Disa, det hele er nyt for mig. Det er selvfølgelig det, vi øver mega irriterende, fordi at hun gør det så godt på banen, at vi så lige skal have den lille trælse ting inde på staldgangen. Så Signe op på Disa. Every dream I make my own. I'm never alone. I know that every day will. Jeg skal rigtig bare af, og det er egentlig okay. Hun skal til at hente Svaki nu. Jeg skal rigtig bare af, og så hente Signe Svaki. Yay! Vi er færdige med det nu. Og jeg sætter fra A. Signe skal faktisk sidde lidt ned. Hun sidder på Rikkes par. Fordi Rikke kom herud i dag. Så. Ja. Åh, oh, helvede. Så hun skal også sidde på den lidt. Det skal også være spændende. Vi lige vil lukke vildt ud, fordi jeg er en bjørn. Jeg tror, at Karl er med. Så ja. Okay. Du skal ikke gå ind i boksen. Så. Og Citanos boks, ikke din? Ja, ja, jeg skal også lide på hende fast. Yep, de kan sove, de synes tørre. Jeg ved ikke, hvad der sker. Og vandhagen, den virker ikke. Så de folk, der siger, at jeg først skal smage hoven fugtig, det kan jeg ikke, fordi at den er... Den dufter simpelthen så godt, det der, hva'? Ej, lad den lige være. Så er jeg lige ved at pakke sammen. Signe skal sætte ud den der anden svømmer der. Og Vilma gør. Hvad så med dig, Svaki? Signe har sat op nu. Og han har en mega lille krop. Eller ikke krop. Ryg. Hej
Hej Pons. Jeg spiser lige lidt imens. Signe er på Swaki. Yep. Og jeg er i Victoria. Signe skal der Swaki her nu. Så ja, jeg rydder lige op her. Men okay, men nu er vi i hvert fald færdige med at rydde for i dag. Så står den i stallen. Oj.